På æren af Lund, filmer du? Jeg tager et billede af dig. Nej, du må gerne filme. Okay, jeg filmer. Jeg var på æren af Lundtofte skole, forærer du den her 2 kroner, som bliver givet af verden, Frederik Kjærulf. Jeg er Frederik Kjærulf. Og Jensen. Giv dig den her 2 kroner, som jeg fandt ud i Dyrehaven. Ja, nordmænd og deres smil, de driller mig jo med det. Det er jeg godt klar over. Jeg vil derfor sige til dig, nordmand, fjern det kamera nu. Ellers sig undskyld. Du må gerne filme mig, hvis du siger undskyld. Undskyld, Kjærulf. Tak. Nej, jeg er på æren af Lundtofte skole. Giovanna, Gitte, Clausen. Så nævner jeg ikke flere, for så har du ikke tid til det, vel? Nej. Giv dig den der 2 kroner. Nej. Den der 2 kroner, ikke også? Den vil jeg give dig. På æren af Lundtofte skole. Jeg er verden Frederik Kjærulf Jensen. Fordi du er så god en god dreng, og vi har aldrig nogensinde mødt hinanden før. Kun til 3. Han er der, Jan. Vi ses. Vi ses, Hågaard. Hågaard.